Ja, men den helt store forandring ved Nicolas, efter at vi startede hos Mentor Danmark, det er glæden ved at være i skole. Sara hjælper mig med, at hun har taget godt imod mig og forstår mig bedre end mange af mine lærere. Og jeg hjælper mig med alle mine lektier, også selvom det er svært for mig nogle gange. Når Sara har været her og undervist, så har jeg hørt Nicolas grine. Bagefter har Nicolas skulle fortælle nogle sjove historier. Det har han aldrig nogensinde gjort før. Og den forandring, som det har gjort for Nicolas at være med i Mentor Danmark, har smittet af på os alle sammen. Han har kæmpet for at kunne blive bedre fagligt og har været rigtig motiveret og engageret. Selvom han ikke har syntes, at det var det sjoveste altid, så har han altså været rigtig meget på. Han har formået at vende alt det negative, han har haft i skolen, til noget positivt. Og han har formået at knokle røven ud af bukserne, selvom det har været svært.